Vi står på Kanaløen. Danmarks måske smalleste ø. Det får vi at se, når vi kommer derud af. Det her det er første gang, jeg nogensinde laver noget med det her sensorkamera. Kan man se i vandet? Ja, det kan man jo godt. Kan man ikke det? Nå, men vi skal derud af. Ved du, hvor den første cache den er? Nej, det gør jeg ikke. Det skal jeg lige tjekke. Jo, det ved du ikke. Nej, det ved jeg sgu ikke. Det her sted her, det er sådan noget, der bare er vand. Altså, der er fyldt med siv her. Det er sådan noget et sted, der bare burde at være fyldt med vand. Skal jeg lægge iPad'en i tasken? Ja, det kan du godt. Ja, det kan jeg. Det gør jeg. Ja, vi har jo iPad med herude. Jeg ved ikke, hvad vi laver. Det er jo din iPad, jo. Ej, det er jo fordi, jeg bruger ikke telefon. Hvad skal jeg bruge det til? iPad, det er meget bedre. Der har man større skærm. Det er professionelt, det der. Oh yeah! Så har man bare sådan en kæmpe dusk i jakken der. Ja. Hvad er det, vi går i? Det ved jeg ikke. Nå, vi går imod den kunstige ø nummer 2. Ja, og lige nu går... Ej! Oh my god! Det... En sivskov. Det her, det er det sygeste, vi laver. Nej, vi skal over derover. Vi skal derover. Vi er nødt til at gå derover. Hvor? Ja, du ved sgu da ikke. Der er sgu da en sti her. Holy shit, mand. Vi er i hvert fald sådan 3 meter fra kassen. Er den lige her? Ja. Er den lige her? Det ved jeg sgu ikke. Måske. Vi skal jo finde ud af, hvor den ligger. Det er sgu da sådan et sted, hvor den bare bliver smidt i havet. Nej, hvis der kommer en oversvømmelse, ikke? Så er kassen væk. Der er sådan en pæl her. Hvad er ledetråden? Der står bag stolpe. Kan vi få det med på kamera her? Det ved jeg ikke, om man kan. Det kan vi overhovedet ikke, Jo. men ved stolpe. Hvad er det her? 1222 VT står den som det første, og så står der bag stolpe. Nå, det er... For helvede, den ligger sgu da lige der. Hvor? Nej, hold nu kæft, hvor er vi gode. Det er sgu da en af de der fancy nogen der. Ja, lige præcis. Det er en af de der fancy holdere til fætninger. Nå, vi har i hvert fald logboggen. Helt ærligt, jeg tror ikke, folk fatter, hvad fanden vi laver lige nu. Vi står bare her ved bredden på Kanaløen, og så er vi ved at skrive et på stykke papir. Hvem har været her? Se, de første, der har været her, det er nogen, der hedder Berg Thorning Jyderne. Og de har været der et eller andet, det ved vi sgu ikke. Vi ved ikke, hvornår de har været her. Ja, de har ikke været her. Og så er der også kommet den nyeste blog. Det er i hvert fald en team, der hedder Kanaløen. Det er alle herovre. Men vi har besluttet os for, at vi vil gerne skrive vores navn i, fordi vi gider sgu ikke bare sådan være med i en team. Ja, det er lidt sejere bare. Fyldt med 40 mennesker. Ja, Team Fjuska, det er lidt sejere. Ja. Hvorfor er der en metalskive, de der? Hvem har brugt sin tid på at skrive Der står sgu noget på den, der står sgu da 22 på den. Gør det det? Det kan jeg se på optagelsen, når jeg kommer hjem, men der står et eller andet lige der. Imponerende. Vi må hellere pakke det her lort sammen. Det sender jeg til ejeren, at du sagde det der. Nå, okay. Nu bliver jeg bidt af det mulige lortedyr. Vi skal på den her sti her. Vi skal ikke ude på den lortesti, der var sådan 4 meter til vores venstre side. Det kan man jo godt se på optagelserne, hvordan det så. Jeg ved ikke, hvad det her er, men det vil jeg ikke røre ved. Nej, okay, det stikker. Prøv lige at jeg skulle sige, det stikker ikke, men det gør det. Hold kæft, man. Det ligner bare sådan en honning. Prøv lige at se på det. Det ligner... der er en i midten, der ligner sådan en bikage. Jo, på en måde. Du har ødelagt naturen. Ja. Nå, nu skal vi ind til shelteren. Da vi ankom på øen, der var der søst folk i shelteren med en hund, der bare gøede af helvedes til. Hvorfor var der bare en hund? Jamen, de gik, så jeg skyndte mig lige at tage nogle skud, mens de ikke var der. Jeg håber, jeg ikke de er der igen. Jeg kan ikke se, hvor jeg går. Altså, der er græstotte under alt det her græs. Jamen, sådan er det, når man skal på Kanaløen. Altså, det er jo helt sindssygt. Hvor er det, vi skal hen? Vi skal herover. Der er ikke nogen sti her. Altså, helt ærligt, der er ingen sti her. Men kommunen, de er ikke en fuck på det her ø, jo. De gør da tydeligvis en fuck, hvis der er shelter. Ja, men ikke nogen stiger. For satan, der er en toren. Vi skal til shelteren for at komme til faktisk den første cache i serien på Kanaløen. Nu skal jeg lige finde... med, der er flere forskellige ejere, der er bare én serie. Ja. Vi skal også glæde jer, for der kommer en lukningstur af dem derovre. Ja, det skal vi nok. Det er med, at den første i serien, den er faktisk ejet af en person, der hedder Hakaknu. Hakaknu? Eller Hankaknu. Jeg ved ikke, hvad det lige præcis er. Og ved de 2 andre cacher, så er det ejet af en person, der hedder... Nu kan jeg faktisk ikke huske det. Lasagne? Nej. Er der 3 forskellige ejere, eller? Nej, der er 2. Der er kun 2, faktisk. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor cachen ligger. Der står bare 200 poser lige der. Det er lækkert. Vi er i hvert fald sådan 8 meter fra cachen. Fra den kunstige ø nummer 1. Den er ejet af Hankaknu. Den anden, hvilket var nummer 2. Ja, den er der nu. Det ved jeg ikke, om man kan Den er ejet af Frogger. Og nummer 3, det er også ejet af Frogger lige her. Sejt. Ja, de er fra sidste år af. Så det ja, de er fra sidste år af. Fra september 2022. Så... ja, hvor. Ja, det er jo godt, at vi ikke skal dertil, fordi vi skal jo rent faktisk herover ved den her hjørne af shelteren, som koordinatet peger os mod. Ja, og så kan du heller ikke finde den. Den ligger lige her. Hvad? Den lå i det hjørne her før. Det gjorde den, synes. Den lå her før. Jeg så ham der tage den ud. Nå, må ikke fjerne geocache. Skal vi kaste den i havnen? Nej, det gider man jo ikke. Nej, lad være med det. Nu skal vi lige se her. Hvem har været her? Hvem er det der med grøn? Det er... Og Trekant og Biskop. Og Ruka 1 eller står. Så har vi jo Frogger. Hvorfor har han skrevet på sig? Nå, det er hans egen cache. Det er ikke hans eget cache, så derfor. Jeg er en idiot. Så nu skal vi logge cachen. Min far, han står derovre på hjørnet.
Og vi logger den som team. Jyske. Og vi skal også huske, at vi skal måle hen over øen, så vi kan se, hvor smalt den er. Ja. Jeg har målt den til, at den skal være sådan 30 meter. Hvad gætter du på? Jeg gætter på 34 meter. Jeg tror, jeg vil gætte på sådan noget... 33, bare for at du tættere på uanset hvad. Nej, jeg vil gætte på sådan noget 36 meter. Ja, det er rigtigt. Det ved jeg ikke. Nå. Altså, skal vi den der vej, eller skal vi den der vej? Vi må jo spørge en. Er det nemmere den vej, eller den vej? Derovre? Der er jeg hen, og så skal I gå lige ud og ikke dreje til højre, hvor stien er bredere. Der er vand. Ja. Okay, tak. Så går vi ned der. Så går vi derover. Det forstår jeg ikke, fordi der er en sti her. Der er en sti der, men... Man ikke sætte den til højre. Men altså, den der sti til venstre. Prøv lige at se den der. Det ligner sgu da en sti, man ikke skal gå ud af. Jamen, jeg vil nok tro, det er også en sti. Jamen, sagde det ikke, man ikke skulle gå til højre. Var det ikke lige præcis, hvad de sagde? Vi tager til højre. Det er også content, hvis vi sidder fast i vandet, er det ikke? Jo. Ligesom alle de der tyskere der sidder fast på vej til Mandø. Nej. Det er så content. For dem, der ser med, vi er på vej til nummer 3. Ja, og jeg er ved at falde fra hinanden her. Hvad er det, der foregår her? Prøv lige at se den side. Ja, okay. Lad os bare lige stoppe her. Vi er på vej til den tredje cache i serien, som hedder Den Kunstige Ø nummer 3. Jeg tror ikke, der er nogen, der ser med, der ved, hvad en cache Det er jo fuldstændig lige meget. Så får de at vide, at det er det der cache. Godt så. Der er en bakke her. En bakke på Kanaløen. Nu skal jeg også bruge den lige. Hej. Tak, lige måde. Nej, men altså, hvad fanden er det der? Seriøst, det her det er det højeste græs, jeg nogensinde har gået i der. Hvis vi lige gør sådan her, så går græsset højere op end mig. Forresten, vi er stadig 161 meter væk. Ja, men vi skal helt ud på spidsen, skal vi ikke det? Mission, gå ud på spidsen af Kanaløen. Jo. Jeg tror faktisk næsten ved det nordligste punkt. Ej, hvor er det irriterende at gå i det her. Det er lige til at få spat af. Det her græs. Ja, men altså... Øj! Det er åbent. Det er åbent her. Jamen, du kan godt se, på vores højre side, ikke? Der er det bare fuldstændig... Der er bare vand. Der er bare vand. Sådan et forkert fodtrin. Så er man fucking dum. Det går rigtig godt herude. Ja. Ej, kan vi ikke lige... Er der ikke sådan en måde, vi kan lige få sådan et rigtig godt shot her? Pumpning. Okay. Jeg skal ikke lave sådan et pumpning. Okay, det er fint. Det er fint, det der. Er det der bedre, eller hvad? Nej, det her, det... Hvad laver du? Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg laver. Hold kæft, hvor skal vi længere ud? Nu er vi faktisk 30 meter væk fra øen. Fra øen? Vi er på øen. Nej, undskyld mig. Det er jo cachen, som vi også skal se. Der er sådan en lille strand. Skal vi ned og lave noget badning her? Jeg gider sgu da ikke vinterbade. Det er sgu da ikke vinter. Vi er midt i juli. Ej, prøv lige at se her. Holy fucking shit. I skal da være glade for, at I ikke skal gå igennem det her. Til det her siv her, man bliver sgu da druknet. Er det en anden busk her, eller hvad? Det håber jeg. Det håber jeg da sgu også. Altså det her det er forfærdeligt. Der er flere buske længere fremme her. Der er en busk der også. Der er også buske helt dernede. Helt den bagved der nu. Så skal man bare lægge en cache der. Ja, men altså der var en eller anden inde ved bålhytten, som sagde, skal jeg ikke lige smide en cache, så den kommer ud i aften. Og så dem, der lige har været med på en tit, når får den. Ja. Hold kæft, altså. Det er så snyd. Nå. Det kunne faktisk være sjovt. For så kommer der alle de der bare bliver pisse sure og skriver med lort på Facebook. Det er så sjovt. Men det er vi er sådan set 0 meter væk fra cachen. Ja. Som sagt. 0 meter. Hey, man kan sgu da se det. Det ved jeg ikke. Det, 0, der står seriøst 0 meter. Ja, men jeg kan zoome i redigeringen. Ja. Der står seriøst 0 meter, så vi skal finde ud af, om det overhovedet ligger her. Jeg håber, den er et rør, for ellers så sejler den en lille tur, når den oversvømmer. Jeg tror, skal vi ikke have en hint på det her? Det her, det er forfærdeligt. Jeg står midt i nogle klamme tisler. Jo, men hvis jeg skal have et hint. Hvad er hentet? Nu skal vi lige se. Det er 100% træ eller busk, eller... Der var en, der sagde, at den var den højde her. Det var den, der sagde. I sådan en... Det står hængende pætning. Bemærk låsen på tråden. Hvad? Ja, man skal lede efter... Jeg skal sætte lede efter den lortetråd. Jeg så den. Jo, jeg så den sagde du lige på kameraet der. Ej! Jeg så den lige på kameraet, det der. Du kan jo bare filme her. Ej. Ja. Kæft, hvor ser det dumt ud, det her. Kan du ikke prøve at filme derovre? Goddag. Det er sådan set, hvordan man geocacher ude i naturen. Altså den måde, man gør det på, det er, at man har geocaching af den. Det lyder som den sygeste reklame nogensinde. Det her. Ja, men det er det ikke. Vi skal i hvert fald Team Jyske. Giv lige 1-10 på hans håndskrift. Er den god? 1-10 i kommentarfeltet. Nå, vi har jo forresten tømt hele øen for cacher. Ja, det har vi faktisk. Nu skal vi sådan set vente i 2 timer på at kunne komme ud herfra. Ja, måske. Eller senere, eller tidligere, jeg ved det sgu ikke, men... Men der kommer der grill, eller hvad var det? Der kommer nogen og griller. Ja, der er en grill derude lige nu, faktisk. Ja, og det stinker. Det er sådan en indgangsgrill. Hvorfor stinker den sådan? Nej, det ved jeg ikke. Nå, vi må hellere gå videre. Vi går lige over til det nordligste punkt af Kanaløen. Ja, jeg ved ikke, hvorfor vi gør det, men... Det må vi jo gøre for content. Det er grineren jo. Ja, hvis content. Vi lige holder øje med, hvor vi går, for jeg tror ikke, der er mange, der går herude. Altså, man kan se, der er en sti her. Ja, der er en sti her, på en måde. Der er kraftedeme andre geocacher nu.
Kan du se? Okay, sådan set. Hvad er det der? Bro, det er cabbage. Nej. Det er Sakhalin cabbage. Sakhalin. Hvis der er nogen, der spiller geogas, så forstår jeg den reference, men ellers ikke. Og hvad er der ellers af cabbage? Der er Eastern Denmark cabbage. Hold kæft, det er jo fake. Det er så fake. Ja, jo, der er mere af det mod øst, men det er så fake med det. Nu skal vi ud og have et rigtig godt thumbnail-billede ud for den her. Det, der vi fik før, det var ikke smukt. Nej, det er jo... Og det er min skyld, fordi jeg ikke kan finde ud af at bruge det her kamera. Nå. Solskin. Nu er jeg sådan lidt... Ja, Prøv at se, det her. Hvis jeg sagde, at det her var en majsmark, ville I så ikke tro på mig? Nu tror jeg faktisk, at der kommer vand igennem det her. Måske ikke? Ja, lidt. Ja, der er i hvert fald sådan en rimelig brun. Det går lige sådan noget rådent vand eller sådan noget. Jeg kan høre vand. Går du lige? Jeg tror ikke, jeg går. Ved du hvad? Det tror jeg nok, det er det nordligste punkt af Kanaløen. Det må vi bare sige. Der er vi lige sådan her. Jeg ved ikke, om I kan se noget. Det kan vi se på optagelsen på det tidspunkt. Men vi kan ikke se, hvor langt ude vi er jo. Prøv at se hele vejen derover, ikke? Der er der bare vand. Ja, men altså, de her siv, det gør også. Man kan jo godt se, det er vand, det der. Vi kan få en god thumbnail. Altså, er du helt klar over, at det ligger faktisk bare vand her? Eller det er faktisk mudder, måske? Hopper du lige? Nej. Jo, det gør du. Nej. Du fucker alt op. Nej. Hvad er det, vi går i? Det ser pissegiftigt ud. Jeg ved det ikke. Nå, men prøv at se. Hvad fanden er det her? Hvad fanden er det her? Sådan helt ærligt, hvad fanden er det? Jeg har ingen anelse, hvad det er. Den der plante, den tror, det er efterår. Altså, hvad fanden er det, der foregår? Jeg tror ikke, den kan leve her. Jeg har aldrig set sådan noget der. Jeg skulle lige til at knække, men hvad nu, det er bjørneklør? Prøv at se på det her. Hvad fanden er det? Skriv lige i kommentaren, dem der er planteelskere. Dem tror jeg ikke, der er mange af. Nej, det tror jeg heller ikke. Der står en pæl derovre. Den her sti, den er her kun på grund af alle de der millioner af casher, der lige har været her i dag. Ja. Skal du godt stå på den pæl der? Det kan jeg ikke. Jo. Nej, hvad er det en, der er rundt om? Ej, nu fik jeg en flue ind i øret. Men den der firkant, jeg troede, den var rund. Jeg tror, det er faktisk noget... Hvad er det her? Er det sådan noget fra sådan noget fiskerpis? Nej, jeg må tro, det er et eller andet wire. Ja, det ved jeg sgu ikke. Et eller andet med elektricitet, er det her en ledning? Ja, det tror jeg. Det kunne godt ligne, ja. Hvorfor så man ikke den pæl før, det gik? Det ved jeg ikke. Det skulle da rent content at filme sådan en pæl. Nu er vi ved de her gode buske her igen. Jeg filmer som Mongo TV lige nu. Mongo TV. Jamen, jeg ved overhovedet ikke, hvad jeg laver. Jamen, det var det der stranden, jeg snakkede om, jo. Der kan være en earthcat lige her. Jamen, der er... Okay. Jo, du skal da have lidt kæft. Nej, det er jo sandt, det der. Det er sgu da langt dernede egentlig. Der er sgu da også en kit her. Så kan man sgu da lave en rigtig god earthcache. Nå, jeg kommer ned så. Nu kommer jeg derned i hvert fald. Nu tager vi lige et... Det er rigtig godt dyb. Som sagt, jeg har våde hænder. Ja. Ej, hallo. Nej, okay. Nå, prøv at se. Prøv lige at gå herop. Men hvad? Der er sgu da... Prøv lige at gå herop. Hvorfor? Jeg går ikke på stien. Hvad er det, jeg laver? Nej, gå lige. Jeg går ikke på stien. Det er sygt i hovedet, jo. Det var ikke for smart gjort af mig, det der. Ej, prøv lige. Kan du se de pæle, der står derovre? Det er når der stikker lidt op derovre. Der skal vi ud. Hvad mener du? Vi kan ikke komme derud. Hvordan vil man komme derud, helt ærligt? Det ved jeg da ikke. Vi kan også se havnen derovre. Er det ikke sejt? Skal vi lige prøve at se, om vi også en god thumbnail-foto her igen? Det ligner en ø, det her. Ej, sgu da. Ja, okay, det var måske også det længste thumbnail-foto nogensinde. Jeg dagdrømmer måske lidt det der. Nå, siger du, vi skal derud med de der 3 pæle? Det kan du jo ikke. Du kan ikke komme ud til de pæle der. Jo, det kan man jo godt. Man kan jo træde over de der... Ja, du kan også vade. Nej. Jo, det føler du for. Jeg ved ikke hvad. Du ved ikke hvad? Nej, der er et muldlokum med de her med shelterne. Skal vi ikke lige... En muldlokum? Hvad? Der er 2 lokummer på øen. Der er 2 lokummer på øen. 2? Ja, vi kan lave 2 ture. Indtil videre har vi lavet 1, og det var på Saltholm. Hvis I ikke har set den video, så skal I gå ind og se den, for den er så random. Der er et klip af næste æder vindruer i toget. Nå ja, det er der sgu. Det er videoens højdepunkt. Men Saltholm, det er øen. Alle har set, men ikke besøgt. Hvad fordi man ser den fra lufthavnen. Den har den. 5, 6 bier. 6 bier. Der er 6 bier. Der er 6 bier. Prøv at se, der kommer en i der. What? Det kan man ikke se, jo. Jo, det kan man sgu da godt. Hvorfor fanden zoomer den nu? Hvad laver den? Nå, det er sgu da fordi, jeg gør sådan, og så kan jeg sgu da zoome. Jeg kan zoome. Jeg kan zoome, mens jeg optager. Det er nice. Nå, lad os bare gå videre. Ja, jeg vidste sgu da ikke, jeg kunne zoome. Jeg troede kun, jeg kunne zoome, mens jeg ikke optog. Det er sgu da dejligt. Jamen, så har du sgu da gjort det. Ja, jeg laver lige det her kamera. Det her det er første gang, jeg nogensinde bruger det til andet end bare at lege lidt med det. Ja. Hvad laver du? Hvor skal du hen? Fuck helvede, mand. Det er syv helvede, det her. Forresten, de der kasser, de er også begge to T5. Men altså... Terræn 5 altså er det sværeste terræn nogensinde. Men det er fordi, at man skal have en båd. Vi har jo hijacket den der færge, vi så i introen. Det har vi så ikke. Nej, det har vi så ikke. Åbenbart, der fik de den lukket. Åbenbart fik de lukket færgen en time før den skulle. Og så kunne den sejles derover. Ja. Men der står en der på havnen. Den er på Kanaløen fra kl. 17 til, hvad var det, 20? Nej, jeg ved faktisk ikke. Jeg kan ikke huske, hvad der stod. Der var 2 billeder af det. Jeg sætter lige billedet her. Velkommen til selve åbningen på den nordlige del af Kanaløen.
det er jo så... Jeg har en bil i hovedet. Nå, lad os gå videre. Vi ikke sådan måle. Nå jo, vi skal da måle øen. Hvor skal vi måle fra? Vi skal finde et sted, hvor der er åbent. Det bredeste punkt, det er derom et eller andet sted. Jamen... Det brede, ja, jeg kan se farven, det er derom et eller andet sted. Jeg kan godt se, jeg går ikke igennem de siv der. Det kunne være kunstigt nok at gå igennem det, kunne du ikke? Jamen, det er et eller andet sted her på havnen. Det er i de siv her, hvor der er ikke nogen, der gider at gå ind, men det gør vi ikke. Er du sikker? Jamen, jeg kan se det. Jeg kan godt se det på kortet. Er det ikke sådan derovre ved broen? Jamen, vi skal bare ikke huske at lade være med at tælle menneskeskab. Det er helt af menneskeskab, hold kæft. Men altså, vi skal ikke tælle sådan noget som broer med. Nå. Vi kan starte hen ved broen. Jamen, det er det, jeg mener. Ja. At vi skal starte ved broen. Ja, vi starter hen ved broen herovre. Det er en god idé. Jo, det tror jeg også, at det er nok... Ja, og så hen til den anden side over, så lige der med nogle kæmpe idioter på vejen. Ja. Jamen, hvis vi stiller os hen på broen her, så kan det være, at vi kan se, hvor det er henne. Jamen, er vi ikke enige om, at stranden, det starter jo her? Jamen, tæller man sandet hernede, eller tæller Prøv at se, altså, du kan jo godt se, at det er jo bredest her. Ja, det er måske lige den lille knold, der er lige der. Det er jo siv, det tæller vi sgu ikke med. Det er jo lige her, der starter jo. Er det det? Prøv at se, altså. Det kan jeg godt se, at så har vi lige telefonen ude. Ja, nu skal vi se, om man kan se det. Det var jo sgu ikke lige der, du skulle ind. Det er sgu ikke kameraet. Vi skal jo bare gå... Mission hen over øen. Straight line mission over Kanaløen. Ja, lige Men præcis. så burde det være den anden vej, så. Nej, prøv lige at se, hvad vi skal igennem. Det her. Nej. Det er så Jewish. Nej. Det er så Jewish. Bare lige gå igennem det der. Så gør vi det bare. Det er så dumt, når der er en brun lille sådan af, hvor vi går. Nå, så skal vi igennem noget krat eller noget. Ja, det skal vi. Det er ikke så meget straight line, det her. Men jeg kan godt sige, at jeg går ikke igennem. Jo, vi kommer stadig i Platinum. Det er det. Platinum, hold da kæft. Hey, der ligger noget. Ja, det er en gammel cache, måske. Vi er sådan lidt langt væk fra ruten, måske. Går vi lige igennem her? Ja, det er nok ikke lige det værste. Vi ved jo ikke, om der kommer vand lige om lidt her. Helt ærligt. Jo, det gør vi jo. Prøv at se, der er jo en slags grænse for, hvornår det stopper. Og prøv at se, der er heller ikke noget vand. Lige efter os. Er den det? Nå, lad os se. Hvor lang er det? Du bliver nødt til at holde lidt. Hvor lang er det? Hvis du skal have noget at spise, så skal du komme nu. Okay, jamen, jeg kommer lige om lidt. Fordi ellers når du det ikke, inden vi skal tilbage. Jamen, jeg skal nok komme. Fordi nu bliver pølserne ved at blive sort. Ja, jeg skal nok komme tilbage. Hvor står Der står 60 meter, tror jeg faktisk, der står. Står der 60? Ja. Det kan vi Eller, nej, der står faktisk 59,43. Nej, 33 meter. Ja. Ja, det kan vi ikke se. Altså, jeg har målt 30 meter på Google Maps. Google Maps, det lyver. Ellers lyver det der. Jeg tror faktisk, det er det her, der lyver. Ja, for hvordan kan det der være rigtigt? Det kan det Google Maps må da være mere akkurat. Ja. Det der, det er jo bare hen over jorden. Det går ikke. Jeg ved ikke, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Nej. Jeg går med mine 30 meter, for det lyder sejre. Her har vi det første lokum. Der er faktisk 2 lokummer for selve øen. Og det er en mullokum. Og det er jo egnet til folk, der bor ved selve shelteren herude. Som man kan se, det er bare en toiletbræt. Jeg gider heller ikke lige at kigge ind i. Så det er det. Okay, nej, der er mere. Nej. Vi siger det er det. Vi siger det er det. Vi siger... Nej, det kan vi ikke. Der har vi jo så det sidste lokum. Men ja, her har vi det andet lokum her. Det er sådan en rigtig slide. Og det er sådan en fancy sliding dør, man har så. Hvorfor er det så fancy herovre? Der er sgu sådan en der, hvor vi kan sætte et billede ind i. Nej, prøv lige se. Nej, gå lige her. Prøv lige se her. Det er en anime girl. Det er en anime. Det er en anime pige med en vanddrup der. Og så er det bare sådan noget med, hvis det ikke er vand i hanen eller sådan noget der. Det er seriøst sådan en slags campingvogn toilet-agtigt. Fordi man skal genopfylde vandet. Det er faktisk sygt. Sådan et outro her. Som sagt, det var det for Kanaløen i dag. Håber I kunne se dens natur, og håber I havde det sjovt. Vi ses.